Morgen nummer to i vores juicy rental. Vi er nu ved noget, der hedder Jervis Bay. Ja, dejligt stille. I går kunne vi se den smukkeste stjerne her, man jeg nogensinde har set. Og mor har lavet morgenmad. Og sidder her. Glæder sig til, at som mormor kunne snakke, når hun har fået sin morgenkaffe. Enjoy.